starte med at bringe en undskyldning. Vi er simpelthen ikke blevet klar den her gang. Vi bliver ikke klar. Vores fine derby står herovre. Ja. Vi skulle have vist jer alle mulige el, og faktisk også gerne have vist jer en opstart. Vi har været så ramt af sygdom, at vi ikke... der er ikke blevet klar. Så ja, det skal jeg beklage. Til gengæld. Så regner vi med at være tilbage igen. Om ikke den næste tirsdag, men næste tirsdag igen. Med en frisk opdatering fra vores vinterprojekt. Indtil da, der har vi fået indrettet sådan en hygge hjørne her oppe i butikken i Skanderborg. Hvor I er velkommen til at komme og plaster vores væg til, der kommer til at hænge stå en kasse med klistermærker, hvor man bare kan komme og fyre den af. Og der har vi jo bandit number one og bandit number two. Vi ses om 14 dage.